Det var ærgerligt. Jeg havde lige puttet telefonen i lommen. Og så vendte jeg mig om. Og så ikke mere end 30-40 meter fra mig. Lige over en bakkekam. Der var der en hel masse dårdyr. En hel flok. Der er lige rejst sig op. Altså, de var helt vildt tæt på. Og så stak de selvfølgelig af. Jeg nåede kun lige at fange røven af dem. Men jeg forstår ikke, fordi det er en indhegning, det her. Jeg kan ikke se, hvor der er en pokker, hvor de skulle have sluppet ud henne. Jeg kan i hvert fald ikke hoppe over det her hegn, så det bliver noget med at kravle ned under det. Wish me luck. Shit. Au, brændælder. Åh, helvede, hvad var det? Brumbær. Lort. Okay. Det her, det er sgu da den vildeste overlevelsestur. Ind i skoven. Jeg sidder her på kanten mellem skov og mark. Jeg er ude at gå tur omkring Arskovsøen. Største sø på Fyn. Og jeg har lige siddet og fået lidt frokost her. Drikker lidt kaffe. Og der er nogle køer, der sådan begynder at nærme sig, går og græsser, og de kommer tættere og tættere på. Men de har bemærkelsesværdigt mangel på yver, så har de horn. Den har horn. Jeg tror, det er tyrekalve, og de kommer tættere og tættere på. de lader nu til at være meget fredelige. Så jeg begynder at blive omringet her, der er... Nyd livet derude. Det samme vil jeg gøre, hvis jeg overlever det her. Ja, okay. Goddag. Oh shit, jeg tror sgu lige, jeg må nok hellere... Okay.